Hej alle sammen. I dag der vil jeg filme en gør dig klar med mig video, fordi jeg skal ud og spise kinaboks her med min ven lige om lidt. Jeg vil lige vise jer en gør dig klar med mig video. Hvis det lyder interessant, så bliv ved med at kigge med. Mm-hmm.
video. Jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I vil give det et like og abonnere på min kanal, fordi vi ses igen på onsdag. Hej hej!